Nå, godmorgen, Osvald. God formiddag. Altså, professor, prøv at høre. Jeg har fundet et lille dyr. Og det lever i Grønland. Fuldstændig ligesom isbjørnen, som du fortalte mig om sidst. Ja, det er rigtigt. Halsbåndlemmingen, den lever også på Grønland. Sjovt, at en af verdens største isbjørne og så en helt lille knæver lever samme sted. Ja, det er ret vildt. Og se, de laver sådan nogle små ræde. Jeg kunne godt tænke mig at vide alt om lemmingen. Ja, men ved du hvad, jeg har faktisk studeret halsbåndlemmingen i rigtig mange år, så den kan jeg godt fortælle dig en masse om. Er det rigtigt? Jeg vil enormt godt se sådan en halsbåndlemming. Har I sådan en her på Naturama? Det har vi faktisk, men ved du hvad, Osvald, så skal vi over i udstillingen ligesom sidst. Okay, så skal du bære mig. Ja, okay. Det skal jeg nok. Så. Er du klar? Sidder du godt nok? Ja, ja. Kom nu bare afsted, ikke? Jeg skal se en halsbåndlemming. Ja, det er den her vej her. Er vi ikke snart? Jo, rolig nu. Jeg skal lige rundt om hjørnet her. Se, der er alle de dyr, som har været i Danmark engang. Ja, og hvor er lemmingen så? Jamen, den er herhenne, nu skal du se. Der har vi halsbåndlemmingen. Kan du se den? Nå, hvor den var sød! Åh, hvor den lille! Er din unge? Nej, det er en voksen. Og sådan en lille halsbåndlemming der, den lever under sneen om vinteren. Og om vinteren, så bliver den helt hvid. Og det her, det er så sommerpelsen. Er den hvid om vinteren? Ja, og så lever den af planter. Og den er hvid ligesom vinteren, ligesom lækatten, der er derovre. Lækat, hvad er det for en? Ja, lækatten, det er sådan en, som spiser lemmingen. Det må den ikke. Jo, fordi lækatten, den har også unger. Nu skal du se, jeg skal lige derovre. Okay. Er det så en, er det vinter? Det er nemlig rigtigt. Kan du så finde sommeren? Ja, det er den brune der. Det er nemlig rigtigt. Så det der, det er sommerpelsen, og det er vinterpelsen. Okay. Men prøv at høre, der er andre, der også spiser lemminger. Nej! Jo, polarreven gør det også. Polarreven? Ja, nu skal du se her. Nå, Osvald. Her er polarreven så. Og her er der også unger. Er der unger? Ja, kan du finde dem? Der! Det er nemlig rigtigt. Det er nogle små polarunger. Polarrevunger. Og de skal også have lemminger, hvis de skal vokse op og blive store. Hey, så spiser de også lemminger! Ja, uden lemminger, så bliver de ikke voksne. Men nu skal du finde, hvor er polarreven, som er i sommerdragt, og hvor er den i vinterdragt. Okay, det ved jeg godt. Det der, det er sommer, og det der, det er over, det er vinter. Det er nemlig rigtigt. Polarreven er hvid om vinteren og brun om sommeren, ligesom lemmingen og lækatten. Vi mangler lige en, som også spiser lemminger. Nej, ikke flere, der spiser lemminger. Jo, sneuglen spiser også lemminger. Uglen, hvor er den henne? Ja, se. Uglen, den er helt deroppe. Åh, den ser godt nok lidt ond ud. Nej, den er jo ikke ond. Man siger også nogle gange, at ugler de er kloge. Oh ja. Og ved du hvad? Sådan en lemming, fordi den er så vigtig, og den bliver spist af så mange, så er det en vigtig brik i de trofiske interaktioner. Trofiske interaktioner? Hvad for noget? Det forstår jeg ikke. Ej, det var måske også lidt svært. Forstår I det? Nej. Jeg tror, vi går op i naturlappen, og så skal jeg fortælle jer, hvad trofiske interaktioner er. Okay, det lyder spændende. Det lyder meget klogt og langhåret, men du må godt tage mig med. Jeg vil godt med op i naturlap. Ja. Okay. Kom. Vil du trykke? Ja. Jeg vil godt trykke. Så skal du op på... Se, naturlap, det er på nummer 1. Okay. Ja. Så skal vi den her vej også, vel? Okay. Der er langt over. Nå. Vi var nede i udstillingen og snakker om lemminger, polarræve, lækat og sneugle. Og nu skal I se. Her har vi en lille lemming.
som sidder der. Og her har vi en polarrev. Og herover der har vi en lækat. Den er sådan rigtig lang i kroppen. Og heroppe, der har vi så uglen. Og trofiske interaktioner, det betyder nemlig, hvordan de her arter, de ligesom påvirker hinanden. Og se, lemmingen her, den bliver spist af polarreven. Den bliver spist af lækatten. Og den bliver spist af uglen. Og sådan en ugle der, den kan faktisk også godt spise en lækat, hvis den kan fange den. Og sådan en lækat, eller undskyld, sådan en ugle der, den kan også godt spise en polarrevvalp. Men polarrev, den kan godt spise æg og unger af sneuglen. Og sådan en lækat kan også spise sådan nogle bitte små unger og æg af sneuglen. Men den lille lemming, den spiser ingen af dem. Fordi lemmingen hernede, den spiser planter. Rigtig mange planter kan den godt lide at spise. Det her, det er, hvordan de trofiske interaktioner hænger sammen. Så trofiske interaktioner, det er simpelthen, hvordan dyrene er forbundet med hinanden i et stort net. Ja, Osvald? Ja, altså, jeg vil også godt prøve. Du også godt prøve at tegne? Ja. Okay. Hvad vil du så tegne? Jeg skal også tegne trofiske interaktioner. Nå, du har hørt godt efter. Ja, ja. Du skal lige bladre den her op. Okay, rolig nu. Okay, og så skal jeg have den der. Ja, ja, rolig nu. Okay. Okay, så skal jeg også undervise, ikke også? Og nu skal I se, hvordan trofiske interaktioner i regnskoven hænger sammen. Herop, der har vi solen. Og hernede, der har vi sådan en banan. Det er din banan. Og herover, der har vi... Ja, der har vi mig. Og solen, den kommer og skinner ned på bananplanten, og bananplanten bliver spist af mig. Det var rigtigt. Ja, Osvald har faktisk fanget ideen med trofiske interaktioner. Det var flot, Osvald. Altså, tak fordi du ville fortælle om de der trofiske interaktioner. Trofiske? Det hedder trofiske interaktioner, ikke tropiske. Nå, Osvald, nu skal jeg sidde og arbejde. Jeg skal nemlig også nå at lave noget i dag. Du kan få lov til at sidde der, og så laver jeg noget her.